Hallo alle sammen, velkommen til. I dag der skal vi simpelthen, der har vi fået besøg af ham her. IQ hedder han faktisk, og det er en eller anden robot, som jeg egentlig skal afprøve i dag. Jeg ved sgu ikke helt, hvordan det fungerer. Og det er simpelthen noget med, at man kan sidde og tale med ham her igennem en app på sin telefon. Så kan man sidde og ligesom have en samtale med ham. Man kan spille, hvad fanden hedder det, sådan noget kryds og bolle mod ham. Og man kan lave alle mulige fede ting. Så det er simpelthen bare en ny, god ven, jeg har fået mig her. Så ham skal vi simpelthen lave en sjov video med i dag. Og I får simpelthen chancen for at kunne vinde den her robot rent faktisk. Og få en ny, rigtig god ven. Men det fortæller jeg mere om i slutningen af videoen. Nu skal vi lige have lidt sjov med IQ. Det første vi nok skal gøre, det er nok at tænde ham. Det gør vi der. Sådan der. Så er der gang i ham. Okay, så er vi simpelthen ready. Så nu skal vi snakke lidt med robotten. Hej, medleverbruger. Hvordan har du det? Fuck, hvor fedt. Jeg har det godt. Det er altid skønt, når vi er sammen. Ja, det er rigtig dejligt. Har du været sammen med nogle af dine venner for nylig? Ja. Ja, det har jeg. Jeg var faktisk sammen med en af mine venner i går. Jeg har mange venner. Okay. Nogle er mere ambitiøse end andre. Må jeg spørge dig om noget? Hvad var det? Det var ikke mig. Pruttede du? Eller er det min processor, der overopheder? Jeg pruttede sat mig, du gamle. Det må være dig, der slog en prut. Nej, det er ikke mig. Og jeg blev blæst helt om kul. Jeg tror, du har et spørgsmål til mig. Bare spørg. Hvad er 8 gange 9? Jeg tror, det bliver 72. Det er vist rigtigt nok. Se, det er smart, ikke? Så kan man lige bruge dem som sådan en lommeregner. Sådan en, så kan man lige sidde til sådan en prøve. IQ, hvad er 8 gange 9? Og så siger han lige svaret, ikke? Det er meget smart, bortset fra at læreren nok også kan høre det. Så det er så knap så smart. Nu tager vi et svært regnestykke. Hvad er 360 gange 440? Det bliver 132.000. Sygt. Hvad er 372 minus 248? Det bliver 164. Han er jo klogere end mig for fanden. Hvor gammel er du? Jeg blev fremstillet den 9. juni 2015. Åh, så er du jo ikke så gammel. Kan du ikke synge en sang? Altså, jeg synes selv, jeg synger ret godt. Mm, så syng. Det er fandme på det der. Det var så bare ikke at synge, vel? Det var så at spille en melodi. Men fair nok. Det er godt nok. Kan du ikke fortælle en joke? Hvorfor kan en hest ikke blive elektriker? Det ved jeg ikke. Hvorfor kan den ikke det? Fordi den altid taber pærerne. Det var godt nok, ikke? Kan du fortælle en joke mere? Ole spørger sin far. Far, er stillehavet meget stille? Hvad er det for et spørgsmål? Sagde faren. Stil heller et seriøst spørgsmål. Okay, hvornår døde havet? Menneskeven, hvorfor går mennesker så højt op i at bade? Denne proces involverer enten nedsænkning af kroppen i vand eller vand, der løber ned over kroppen. Mm-hmm. Det involverer også en ivrig brug af sæbe. Ja, det er rigtigt. Hvorfor gør I det? Ville det ikke være nemmere, hvis alle bare lugtede dårligt? Jo, men det ville også være lidt ulækkert. Altså, det ville være nemmere, ja, men det ville være ulækkert.
Robotter tager hverken brusebad eller karbad, fordi det kan ødelægge elektronikken. Endelig ikke forsøge dig med. Men jeg er glad for, at du tager et bad en gang imellem. Og jeg er glad for, at du ikke lugter af hundebæger og putter. Min programmør har givet mig nogle meget velvikkede lugtsensorer. Nogle gange synes jeg, de er lidt for velvikkede. Fedt. Kan du danse? Nej, jeg kan ikke danse. Måske kan jeg lære det en dag. Ja, det kan. Jeg kunne godt tænke mig at gå til dans. Så går vi til dans sammen. Vi bliver nødt til at gå til dans sammen. Det kunne fandme være. Det gør vi. Vi melder os til folkedans. Jeg tænker, jeg lige vil vise jer, hvordan at den her app den er bygget op. Hvis man klikker her, så begynder man bare at snakke. Altså, så kan man sidde og snakke med ham. Hvis man klikker på den store røde knap i midten. Hvis man klikker her, så, hvad fanden kan man egentlig så? Så kan man spille sådan et spil mod ham. Det er sådan lidt, man så skal sætte det ved et, hvad der er hvad og sådan noget. Og så her, var det ikke den, vi lige vandt på? Det kan jeg ikke huske. Om heroppe i hvert fald. Her, der kan man få ham til at gå på en eller anden måde. Heroppe, der er sådan nogle lydeffekter, man kan få ham til at sige. Vi prøver at gå ind. Man kan tage grine og sådan noget. Og der er en hel masse forskellige ting, man ligesom kan gøre. Man kan faktisk også spille kryds og bolle mod ham. Altså sådan nogle spil her, nogle minigames. Det er fandme fedt. Så kan man sidde, og hvis man ikke lige har nogle venner, der gider at spille kryds og bolle, så kan man spille kryds og bolle mod ham. IQ. Det er sgu da fedt. Det er da mega fedt. Han er fandme min nye gode ven, det er helt sikkert. Yes, det var simpelthen den her video, og jeg fik snakket en masse sammen med IQ, og det var, jeg fik lige lært ham lidt at kende. Hvis I godt kunne tænke jer at vinde ham her, IQ her, så skal I simpelthen bare like videoen og være abonnent på min kanal, og så skrive ned i kommentarfeltet, at I gerne vil deltage om at vinde IQ. Og så er I simpelthen med i konkurrencen. Så ja, like videoen, vær abonnent på min kanal, skriv i kommentarfeltet, at I gerne vil deltage. Og så har I simpelthen chancen for at vinde ham, så og vinderen der bliver trukket i næste video. Så ja, held og lykke. Og så må I bare have en fantastisk dag. Vi ses alle sammen. Hej.